scoringen efter en fremragende aflevering fra OB. OB-forsvaret virkede allerede her en smule rejsetrætte, og så der er selv de, der kun gav sit fortid, gør det bedømt straffespark i den anden ende af banen. Jeg kan ikke stå her og sige, at der er 100% ikke er straffe, fordi der er kontakt, men jeg synes han falder rimelig let. Det synes jeg, den store mand. Dommer Nikolaj Folkvars var ikke i tvivl, og det var Michael Jakobsen fra OB heller ikke, da han satte udligningsmålet ind. Endnu en gang havde vi ikke sat en føring over styr. OB havde lavet 2 gange Thomas Augustinsen og Enevoldsen sidde over for Brønd Booster efter et torsdagsfjeld, men Jeppe Kuhn, en mand, der godt kunne have brugt det samme. Men OB var på vej tilbage i kampen. Mod alle odds, der lykkedes det løsning at komme igen, og det var blandt andet takket af Statikus 20. OB-forsvar Jesper Håkonsen gør det til 2-1 i hjemmeholdet. 23 minutter spillet, og en sand målfest var sat i gang. Prøv at se, hvordan målet ligesom hang i luften på Lyngby Stadion her. 1-1. Det blev dog annulleret helt korrekt af dommer Nikolaj Folkvars for offside. Men som sagt, der var altså en sensommer i luften. Der var masser af mål. Her var det Fritja efter klimrende oplæg fra Nomede. Han løber simpelthen omkring Lyngbys forsvar, og Fritja kommer højst. Og så til dagens mest omdiskuterede hændelse på Lyngby Stadion. Prøv at se dette til synligheden fredelige sammenstød mellem Kurt og Ole Pedersen. Vi går helt over baglinjen, men det synes dommerne åbenbart, at det er fuldt til at blive relevant at give hjørnet på. Og ikke nok med et hjørnespark, det bliver også et kort til Ole Pedersen for at slå bolden ned i jorden, og på det efterfølgende hjørnespark for at slå den ud til Rette Fritja, som altså scorer sit andet mål og gør det til 3-2 til OB i livlig første halvleg. Dommer Folkvars ikke nummer 1 på Ole Pedersens liste. Han formår at sætte et præg på resultatet i dag, og det synes jeg, der er uheldigt. Altså, vi har det svært nok smårykkerhold uden at han er imod os. Men jeg synes, Jeppe Kuhn forsøger på at gå op og væk til bolden, og der er klar kontakt med Ole Pedersen. Det kan jeg sætte en frispark på. Og han fejrer en tid af mållinjen, så må der være hjørnespark. Ja, han vælger helt kort. Det synes jeg er... Det var nok ikke så overraskende, når jeg tænker på, hvem dommeren er. Kan du uddybe det? Jamen, han er typen, som ikke har lyst til at have en samtale med nogen som helst spiller på en bane, og han ved alt, og man skal bare lukke røven og gøre, som man siger. Og det er jo lige det, som alle spillere synes er dejligt, din dommer. Jeg synes, der er en god stemning både blandt OB og Lyngby-spillerne. Der er vel egentlig ikke så meget at tale om, fordi en mand, der er oppe og kører, kan du ikke tage for net. Så i den situation kaster han bolden ned i jorden, og så er han sikkert nærmere. Så det kan jeg ikke helt forholde mig til. Frustrationen er altså til at få øje på i Lyngby-lejren. Måske var det det, der gav kræfterne til det her spark lige i pausen fra Kim Aabæk. 3-2 til OB, og en stærkt underholdende første halvleg var slut på Lyngby Stadion. Underholdning fortsatte i begyndelsen af anden halvleg. Det er det Christian Holst, som efter en del klubspil i OB-forsvaret gør det til 3-3. Og så var festen altså helt åbnet i Lyngby, og som vi kan se massiv kaos i de bagerste rækker hos OB. Vi kan ikke udelukkes, at kampen i Digua i torsdags har haft en indflydelse på OB's præstation i de bagerste rækker. Til gengæld virker nogle bene fremad rigtig veloplagt. Og han og Johansson i samarbejde fik gjort det til 4-3 til gæsterne. Og de udnytter altså kaos at flytte ned i Lyngby-enden af banen, og samtidig bekræfter de OB er i gang med et rigtig godt efterår. 4-3 til gæsterne. Lyngby presset på til sygt for at få en udligning. De havde flere gode muligheder. Vi tager dem lige her for en ordentlig skyld. Men Christian Holst kan altså ikke stå i kassen til en halvtræk til 4-3 til OB, der altså må lide under UEFA Cup til moment. Det såg många var trötta. Och det tror jag därför också är lite osäkra definitivt att är man inte riktigt klar i huvudet så tar man forkerte beslutninger. Jag synes vi tog mange forkerte beslutninger. Jeg synes, det er tanken, vi er på rette vej. OB har ikke givet mange chancer væk de sidste 3 gange, og de har været rigtig dygtige. Jeg synes, vi er på rette vej. Omvendt, jeg synes også, jeg kan mærke på OB, at de var lidt mere medtaget, end jeg lige havde regnet med faktisk fra kampen for 3 dage siden. Christian, du får en flaske champagne og scorer 2 mål. Hvad kan du selv bruge det til? Ikke skyldig det. Jeg var ked af det, vil jeg sige. Jeg har frustreret over, at jeg ikke sparker med sidst, jeg har en. Så lige får 0 point. Jag tycker de får riktigt billiga mål, 3 billiga mål. Men vi visar stark moral och lyckas komma tillbaka och vinna. Flot igen OB. Forleden sprang der en fodboldbombe af de store i London. Chelsea skiftevis 11